Mit navn er Carsten, og jeg er fra Home. Det er nu blevet forår, og træerne de skyer. Derfor så har jeg udset en ny bolig til dig. Og det er så det her, jeg har fundet til. Helt ny dørkarm og det hele. Helt ny dørkarm og det hele. Fra 1885. Fra Hjem og Fix, som dengang hed Ude og Ødelægge. Alt er perfekt i denne bolig. Sokkel. Kloak. Helt ny kloak. Ja. Fin tag. Det er bare perfekt. Så hvis I går og mangler et hus til foråret, alt er perfekt, så kontakt Home. Home? Det gør ikke, når man er foran. Er nu? Jeg har lidt stort problem. Helt nye vitskøkken, siger det bare. Det fungerer bare alt, det spiller bare max. Og så er det fordi det er ligesom forår, så vi er lige bare klart forelsket, ja. Folk de er bare forelsket. Bare plads til masser af inventar. Alt det gode, siger jeg. En vitskøkken, og så er der bare 1, 2, 3. Der er mange lurer, siger jeg der. Det her køkken spiller bare max, der er plads til en hel dansk maskine. Fanden, det er noget vand derinde. Jo, fungerer max, det er meningen det her. Det kan jeg godt fortælle dig. Sådan en snydelåg, indbrudstyve. Au, for helvede, det går, vi finder løgsovs her. Men ja, hvis du er køkkenlæge, og jeg er jo kun forår en gang om året, som sagt, så skal du sgu nok købe der nye invitsekøkken, fordi hold kæft, man kan bare kakke, man kan kakkeplads overalt. Det er da godt fortælle dig. En Vita-køkken, fordi der er plads til det hele. Hvad kan I godt lide ved et godt hjem? Ja, så et godt hjem for os, ikke skat, det er, hvor man kan få den indre tiger frem. Ja, det er det. Det er rigtigt. Vi mener, at man skal kunne lukke sin sjæl ud og gøre det, man har lyst til på møblerne, uden de går i stykker. Så, Ja. Ja. Så, ja, vi er meget glade for IKEA-møbler. De kan sgu holde til meget. Det er kvalitet. Det er det. IKEA. Kvalitetstestet af hverdagen. Interflora, sig det med blomster.